Boudoir det er en meget intim og personlig genre inden for fotografiet. Med boudoir så får du lov til at se alle de smukke sider af dig selv, som du også har, men som du måske ikke ser til dagligt. Mit navn er Mette, og jeg er specialiseret boudoir-fotograf, så jeg lever af at booste kvinders selvværd og hjælpe dem med at opnå noget mere selvkærlighed igennem sensuelle og smukke billeder. Min mission det er, at alle kvinder, der kommer herind, de skal få en fantastisk oplevelse og et kæmpe selvværdsboost og selvtillidsboost. Så når de går herfra, så bliver det med skuldrene tilbage og hovedet højt, fordi at de bare er høje på oplevelsen og er mega stolte af det resultat, vi har lavet. Det jeg også synes, boudoir er så fantastisk til, det er jo at få sit helt eget personlige og unikke kunst i hjemmet. Det er vigtigt for mig, at mine kunder de kommer ind og føler, at det er et rum, hvor de kan være sig selv, og hvor de kan være trygge, og hvor de ved, at de bliver hjulpet og guidet hele vejen igennem fotograferingen. Og det ved jeg kan hjælpe dem med, fordi jeg har haft mere end 1000 boudoir-fotograferinger. Jeg ved, hvordan det er at arbejde med kvinder, som ikke er vant til at stå foran et kamera. Og derfor er det også vigtigt, at man fra starten af kan føle sig tryg, og måske endda føler, at man kender mig lidt, hvis man har fulgt med på sociale medier, så man bare kan slappe af og nyde hele oplevelsen. Hvis du føler, at du har en lille smule for meget på sidebenene, så skal det ikke være en undskyldning for ikke at komme ind. Det skal måske tværtimod være det, der motiverer dig til netop at komme ind og se, at du faktisk er god nok præcis som du er, og at du ikke behøver at ændre dit udseende for at få taget de her smukke boudoir-billeder. Det er lige meget om, hvem du er eller hvor du står i dit liv. Der er plads til dig. Du behøver ikke have en bestemt baggrund eller noget som helst. Det er simpelthen alle, der fortjener og er værdige af at mærke den her selvkærlighed, som man kan få igennem boudoir-billeder.